Debated. Hvad el var ham der igen? 700 LP. Ah, okay. Er det skørt at trykke play igen? Chat? Ikke så længe du vinder. Chat, hvis jeg taber, så siger man kan ikke slutte på et loss. Når jeg siger, at jeg vinder, så siger jeg, det er en god idé at queue, fordi... Altså sådan... Må jeg stoppe med at game nogensinde? Like, er det et pyramid scheme, eller hvad? Hvordan er games gået i nat? Ikke godt. Ikke godt, men vi er i gang med at kravle tilbage lige nu. Kig med en stream, han danser, jeg ser det. Hvorfor danser du aldrig sådan for os? Fordi jeg ikke er disgusting. Ugly stars! Hvornår vundet jeg i dag? Klokken 12. Jeg tror bare, fordi det er så sent på natten, så bliver vi matchet i Crazy High Elo Games. Ja, folk er High Elo overall. Det er disaster. Jeg så, jeg kan holde waven. Nej, sådan lige sådan der. Det er big. Debated. Hvad el var ham der igen? 700 LP. Ah, okay. Lager det bare, hvor er det her? Lager det bare. Nice. Og LP igen. Har vi brug for mere bevis end det, eller hvad? Godmorgen, Slammes Lambert. Vi sidder bare lige og gabber en 700 LP. Tam Kench, top lane. No shot, jeg var literally et sekund. Ja, okay, gik ind. Hmm. 0,1 sekund. Nu er der compressor. De har ikke noget AD heller. Fornøjelse. Crazy går i seng, mens man ser, at Dato vågner til deres Dato stadig er live. Fuck den her grind. Du går på winning streak i morgen, eller senere er det. Vi er i gang. Vi er i gang. Det er jo heldigt, altså sådan, vi var literally 0,01 sekund fra at være ude der. Ja, jeg ser dig. Jeg ser dig. Right extender mit recall. Nej, det rammer ikke. Det rammer ikke. Lad os nu være ærlig. Item. Jeg har investeret i Morello, så jeg er ikke item endnu. All good, all good. Hans item er så meget billigere også. 6 grubs til modstanderne. Eller ikke det rareste at se. Interessant, interessant. Lille jungle diff. Den misplayer jeg, men mit team er også FK. Jeg ved ikke, hvad fuck de laver. Hvad fuck er det, de fucking laver? Altså, er de fucking disgusting kan? In game, of course. Det er så fucking disgusting, det her. Hvordan kan vi have så fucking stort et lead? Mid jungle. Nej, mid support AD. Og vi har ikke kontrol over noget som helst på mappet. Vi har ingen vision. Vi har ingenting. Ja, okay, han løber den ned. Det er fandme også disgusting. Jeg laver også bare så meget damage, jeg kan. Albert Einstein havde en IQ på 160. Vil det være helt tosset at sige, at din game IQ må være omkring de 180? Jeg tror ikke, min IQ er på skalaen, bro. What? Kan jeg sige det? Jeg kan ikke måles den her greatness.
ubehageligt, vi mister midt, men sådan er det, når man får en enemy team for Harold først. Ja, der er ikke noget at gøre. De har 6 grubs, jo. Ikke, de har 6 fucking grubs. Men heldigvis har vi 2 drakes. Hihi. 2 drakes er fucking godt. Det er så også broken, det der. Den der item koster ingenting. Det der item koster ingenting. Altså, sådan ingen items, som Wattly her har købt, koster noget, altså. Man køber bare. Koster ingenting. Fire. Nå, det har I fælden. Nice, det der. Og han er stadig wall. Oh my days. Ja. Ah, den skal ramme. Den må han meget gerne ramme. Oh, fuck. Vores Gragas er faktisk fucking useless. Wow, han er fucking disgusting. Wow, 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 wow. Fucking kick. Nice, det der. Ej, hvor det er jo lidt, han er kick. Ellers så dræber jeg. Ej, vores Gragas har legit ingen hænder. Ej, Gragas, det er speechless. Hvorfor er det, vi gør det der? Fucking... fucking team, mand. Det er ikke noget med fucking better jungler, dude. Du fucking ændrer dit fucking svin. Du fucking... bro. Det er det, der er problemet i en game, of course. Gik du lige ind på 6k HP? Ja, selvfølgelig. Jeg havde lige lagt mit ult, jeg blev nødt til det. Hvis jeg ikke gik ind der, så havde jeg ikke nok... så havde jeg ikke noget pressure. Jeg kunne gå ind senere, men de stod literally som sild i en tynde lige ved min E-flash. Hvis jeg ventede, så ville de smutte om bag Baron igen, så ville jeg ikke have mulighed for E-flash. Så ville de bare dræbe den. Aldrig set en challenge-spiller lave det play, men jeg er også kun silver 4. Jamen, nogle gange er det ikke nødvendigt at vente. Nogle gange er det mere kompliceret. Men lad os gå ind med det samme. Okay. Jeg kan ikke have de hjælp der, bro. Ej, det var vildt godt, vi tog dragerne. Det var vildt godt, vi tog dragerne, i stedet for bare Omega Stomp top og bare få nogle grubs. Eller, sorry, efter jeg Omega Stompede top, og vi vandt midt, og vi vandt bot. Mærkeligt, altså sådan, det er literally bare jungle gap. Fuck, det er sygt. Fuck, hvor er det klamt. Jeg kaster op, og jeg kigger på den her bot lane. Jeg har Shadow Flame nu, så jeg skader en god chat mere. Hvorfor er det, vores Rakana havner der? Ej, Rakan, bro, du er bare tiltet, bro. Du er bare tiltet, bro. Det er fint. Du har fucking intet. Shit happens, fordi du dog shit, og du low elo. Du blev også skabt i top lane sidste game, bro. What? Wow, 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 wow. What? The fuck? Okay, big. Okay. Du skulle da tidligt oppe. 6.30. Early bird gets the worm type shit. Virkelig, virkelig dejligt i vand. Ikke lad mig dø, please.
Jeg tror faktisk, vi taber. Jeg tror faktisk, måske vi taber her. Ej, okay, han har holdt, han har holdt. Holy fuck, hvis vi tabte det her game, mand. Chat, hvis vi tabte det her game, jeg vil blive det mest ked af det menneske i verden. What? Nice. Twitch backdoor type shit. Altså, det er ikke rigtig nødvendigt, når vi har vundet gamet-agtigt, ikke? Nice, GG. Vigtigt. Oh my god. Jeg spillede uden mapcover. Det er scary.